I denne video skal vi se på, hvordan man kan lave en målfast tegning af en trekant i GeoGebra, hvor man kender det, der hedder et par og en vinkel. Og hvis nu kigger her, der står, at vinkel A er 25 grader, BC er 12 og vinkel C er 111 grader. Først skal vi lave en målfast tegning af trekanten, og så skal vi så udregne længden af siden AC. Så nu kigger vi først på vores side. Vi skal altid kende mindst én side. Vi har siden BC. Okay, er der en eller flere af vinklerne, vi kender, der hænger fast ved den? Ja, vinkel C hænger fast ved siden. Vinkel A hænger ikke fast. Og så ser vi også, altså, hvad kan vi starte med konstruere det linjestykket her BC med længden 12, og så bagefter konstruere vinklen 111 grader på den. Lad os starte med at gøre det. Nu går jeg over i GeoGebra, og så vælger jeg lige det perspektiv, der hedder geometri. Sådan der. Og det var altså BC, der skulle være 12 lang. Så jeg går herover og siger linjestykke med given længde der, og skriver 12. Fint. Den skal bare ikke være stiplet. Det er ikke altid, den er det. Så er det bare fint. Og så klikker på punktet her. Så er jeg lige på Escape for at få den over på det her. Klikker på linjestykket og siger, at jeg vil gerne have vist værdien. Ja. Og så klikker jeg også lige på punktet her og siger, at jeg vil gerne have vist navnet. Så den er kaldt den A. Vi klikker herover. Og hvad er dens navn? Det er B. Godt. Men det var jo BC, så lad os omdøbe A, så den hedder C i stedet for. Højre klik og omdøb. Og så C. Fint. Og så vidste jeg jo så, at vinkel C var 111 grader. Så jeg tager og konstruerer en halvlinje, der går fra C, der danner 111 grader med linjestykket CB. Så jeg går herop, trykker på den røde pil, vinkel med given størrelse. Det vil sige, det vil C, at den skal være. Jeg skal klikke på B og så C. Sådan så jeg tager og trykker på det sted, hvor vinklen skal være som nummer 2. Så her. Og her, og så 111. Mod uret er god nok, fordi det skal være positiv omløbsretning. Sådan der. Og trykker på Escape. Og så kan jeg ikke rigtig se, der er et punkt der, som jeg kan bruge som referencepunkt. Så klikker jeg lige på halvlinje her, og så på C, og så den her. Sådan der. Trykker på Escape. Godt, den her halvlinje her, den skal gøres stiplet, fordi det er et hjælpeobjekt. Og jeg kan også godt gøre den lidt tyndere. Sådan der. Godt. Og hvad ved jeg så mere? Jo, jeg ved jo så, at vinkel A er 25 grader. Men hvor ligger A henne? Det ved jeg jo ikke. Så jeg kan ikke rigtig komme videre. Men hvis jeg nu vidste, hvad vinkel B var, det gør jeg jo. Fordi når jeg kender vinkel C og vinkel A, så kan jeg finde vinkel B ved at bruge vinkelsum. Så jeg siger, at jeg bruger først vinkelsummen til at udregne vinkel B. Og så siger jeg så, B er lige med 180 grader minus A minus C, det vil sige 180 minus 25 grader minus 111 grader. Og jeg går lige over i GeoGebra igen, og så tegner jeg lige fra kassen her. Og så siger jeg så herover 180 minus, er det 25 minus 111? Ja. 44. Lige med 44 grader. Sådan der. For så ved jeg, så kan jeg så da lave en halvlinje herover, så fra B, som danner vinkel 44 grader. Jeg går lige over i tegneblokken her igen. Klikker her på vinkel. Vinkel med given størrelse. Her skal jeg så klikke på C først, og så på B. Jeg siger C og B, og det er jo så 44 grader, og den her gang, der er det med uret, fordi vi skal dreje den fra det her lille stykke herop.
Sådan der. Så får jeg igen et referencepunkt, og så tegner jeg halvlinjen for B og herud. Sådan her. Og klikker her. Og gør halvlinjen stiplet. Og knap så tyk. Så jeg kan sætte ud til, at jeg nok lige skal zoome. Ah, nu forsvandt den. Der. Jeps, og så trykker jeg på escape. Sådan. Og jeg zoomer lige lidt ud, så jeg tydeligt kan se det. Så herover. Formindsk. Sådan der. Så finder jeg så må det A, siden af, så være skæringspunktet mellem de her to halvlinjer. Så jeg finder skæringsværktøjet, klikker på den ene halvlinje og på den anden halvlinje. Yes, escape. Klikker på punktet og siger, hvad har den været at kalde det? A, super fint. De her to referencepunkter behøver sådan set ikke at højre klikke og sige, vis objekt, nej. Højre klik her, og nej. Sådan der, og så tegner jeg lige trekanten ovenpå, så jeg klikker på polygon, og så A, B, C, og tilbage igen her. Godt, lad os lige få vist konstruktionsbeskrivelsen. Altså den primitive og ulæselige konstruktionsbeskrivelse, som GeoGebra selv laver. Sådan der. Den er bevæg. Godt. Og så tager jeg lige at gå over i Word. Og indsætter skærmbilledet. Sådan der. Og så skal det fylde lige så meget. Og konstruktionsbeskrivelse, kolon. Konstruer en linjestykke, et matematikfelt, to pipes, mellemrum, BC med længde 12. Konstruer halvlinje fra C, der danner vinklen 111 grader med BC. Sådan der. Og så er det sådan set, det næste der er det så bare 44 grader, hvorfra der vil man kalde det minus 44 grader, fordi at det er i en negativ omløbsretning med uret. Så konstruer halvlinje fra B i det tilfælde, der danner vinklen minus 44 grader, med BC. Find skæringspunkt, som så hedder A, mellem de to halvlinjer. Sådan. Så er den konstrueret. Og det er så vores konklusion på spørgsmål A. Og så spørgsmål B. Udregn AC. Jeg måler på den målfaste tegning. Og så skal vi lige gå tilbage. AC, det er jo afstanden herfra og hertil. Nu klikker jeg lige her. Og det, jeg kan se, at jeg har peget på det rigtige, fordi det her, der er markeret, det er linjestykket. Klikker herover på A og værdi. Så står den her med to decimaler. Lad os lige få det flere på. Indstillinger, afrunding og 5 decimaler. Sådan der. Og så et skærm. Sådan der. Lad os lige gøre det flydende. Højreklik, ombryd tekst og tæt.
Sådan der. Jeg vil også gøre den her lidt mindre måske, så der er plads. Og den har vi så her. Ja. Skal der plads. Sådan der. Der bliver der. Det vil sige, at afstanden fra A til C er lige med 19,72442. Og så fedt.